Klar, 1, 2, 3, nu. Der er ikke vand i den her. 14 kommer ad. 64, det er meget vigtigt. Ja, jeg var drenge, så jeg Du har slået 14 på 4-3, ikke? Nå, du død. Nej, jeg skal 3. Jeg tror, du skal længere op. Den er væk. 1, 2, 3. Er jeg klar? Prøv at tage på twisting ned og se, om du kan nå. Det er ikke fordi, du racer på med for det her. Ja, det kan vi tage ind til turen på det forrige. Ja. Det gør det hver. Det er helt bare vand op. Det er ikke selv derude. Vent lidt. Vent på det, vent på det, vent på det. Væk!